Nej, altså, det er med mod. Nej, det er med måde, altså. Men skal man selv fylde op, eller? Du fylder selv op. Hvis nu at du står en terning på glas nummer 5, og glas nummer 5 det er tomt, så hælder du selv op i glas nummer 5. Ja, du vælger. Hvis der er en anden ende, der har hældt op glas nummer 4. Det der er i det hele, det er bare slå og tom, så fylder du op. Fuld, så drikker du. Så er Men bare her, det er jo fuld, det er hernede, det er med måde. Du slår med terningen. Hvis du slår en 5'er for eksempel, glasset er tom, så fylder du i. 1. Hvis der er noget i, så drikker du. Ja, ja. 1 her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikke? Det forstår jeg ikke. Og man må godt drikke, når der er halv fuld. Ja, Nej, det skal jo ikke Nej, være fuld, altså. Det er snaps for fanden. Kan man så blande alt Og muligt lort? fiskevænd. Ej, du må gøre, hvad du vil. Nej, du må ikke. Poulsen! Nej, jamen, du må godt lave et glas Sprite. Ja, man kan ikke putte fisk, så kan man putte en fisk, men der er kaptajn i også. Altså. Nej. Du blander ikke sådan. Nej. Eller sted. Det er voksne mennesker. Så det er du pænt. Vi er mennesker, i hvert fald. Jeg kan ikke tåle det. Jeg får... Ej, vi sidder... Det er ikke sådan noget, det er ikke sådan, vi gør sådan her. Okay, sæk. Hey, bund med næste. Vi står stille og roligt. Ja. Tag nu, sæk. Tag det lige, Staninger. Så det er... Lad os lægge os stille og roligt, så hvis vi bliver stoppet, siger så. Og den siger, god dag. God dag, siger det er en gulddag. God dag. Jeg var terninger også. Hvad? Lad os komme ud med terninger. Ej, ja, vi tager lige... Men er der tid på, eller er det bare... Nej, det er bare... Det er bare hyggespil, så lige i baggrunden. Det er godt se, du ikke kan sidde helt stille. Jamen, det er også ikke spørgsmål om, at det først... Nej. Det er ikke spørgsmål om, at det ikke først næsten bliver fyldt op, så bare er det jo... Nej, det er jo... Det er ikke, der skal være nok glas. Der skal være nok glas.